at skabe smagen af vok. Det første, vi skal i gang med, det er at lave en helt almindelig stir fry. Hvad for nogle grøntsager, man vælger til wokretten, det er fuldstændig underordnet. Høj varme, virkelig høj varme, og sørg for, at panden den er varm, før I starter. Når man kan se, at det begynder at ryge, og panden er ved at eksplodere, så er den der næsten. Og med den her, så er vi der allerede nu. Super hurtigt. Olien på, hvidløg, chili. Så kommer I grøntsagerne ind, som altså hårdheden af grøntsager. Jeg kom først alle blomkålen og romanescoen i. Bagefter lidt asparges, og så alle de her bladekål bagefter. Det tager ikke ret lang tid. Sving det lidt en gang i wokken. Kommer saucen på. Der er der faktisk en lille bitte smule vand, fordi den her burner, den er så varm. Og så er den klar. Vi skal bare lige have nogle urter. Lækker koriander her. Here you go. Stir fry grøntsager.